Hej alle sammen og velkommen til den her video. Og vores gode racerkører her, han overhælder Formel 1. Ja, og over målstregen. Ja. Det må du gerne, Alba. Yeah. Hej alle sammen. Kan I se mig? Eller kan I ikke? Hej. Vi laver videoer og lægger dem ud på YouTube. Hvis du ved det. Nå. Det må jeg godt lide igen. Kan du? Ej, må jeg se? Det kan jeg ikke. Det kan jeg heller ikke. Kan du ikke hoppe? Nej. Det kan jeg. Har du nogensinde set min farmor? Nej. Hun er den i sengen. Kender du så en der rosa ind til siden af? Nej. Nå jo, det kender jeg ikke. Der er der intet forskel. Hej så alle sammen. Hvad vil du sige til at du har vundet det her løb her? Du vil sige hej så. Jeg vil ikke sige noget, nej. Vil du så sige noget? Det kan jeg godt. Jeg kan ikke finde ud af at hoppe på løbehjul. Hvordan gør man det der med at hoppe på løbehjul? Hvad? Man hopper bare. Så gør vi sådan noget. Okay, nu kan jeg godt hoppe. Kaos. Er det et trickløbehjul, du har? Det ved jeg ikke. Jeg tror nok, det er. Kom og giv mig mit løbehjul. Nu hopper jeg. Meget flot. Kamma, vil du ikke filme nu? Jeg vil gerne. Jo. Prøv at se, om jeg kan lave nogle hvad er det hedder? Det hedder... Sandra, bare tag mit. Lad os se, om jeg kan lave en hop. Du ved godt, vi filmer altså på YouTube. Kunne jeg? Nej, det kunne du ikke. Okay. Prøv at hoppe på løbehjulet, uden løbehjulet kommer med op. På trampolinen. Sandra, må vi godt gå over til Alba? Tak for